Hallo? Er der nogen hjemme? Kigge? Det er kraftigt. Ej, det gider sgu ikke at drikke det der. Ja. Jeg har ikke andet valg. Hej. Hej. Hvad sker der? Hvad? Vil du have, jeg skal drikke det her? Hvad er der med? Er der noget galt med det? Altså, det er totalt varmt, synes jeg i hvert fald. Ja. Er du enig med mig i det? Ja, det kan jeg. Frygt og idyllium. Jeg har svaret på jeres problem. Hvad er det, Rikke? Det ved jeg ikke. Det hedder Tsukisiki. Hvad skal man gøre med det? Det ser da mærkeligt ud. Tag en stor skål, fyld vand i og skål isterninger. Nå, jamen, jeg har en skål her. Okay. En skål her. Isterninger, is. Ej, der er nok nogle køleskab. Jeg sidder lige vand. Jeg tror ikke, det er fint. Jo, det er fint. Jeg køber nogle isterninger. Bare tag nogle. Ja, Okay. Hvad skal man synes? hvad... Jeg prøver lige at læse. Tag en håndfuld Tsukisiki og stryg det ud over isen. Okay. Okay, hvad så? Jeg tror så ikke bare, man skal putte sodavand i? Jo. Okay, jeg skal det. Okay. Og så står der, vent 2 minutter, så er de kolde. Det gør vi så. Jeg tror, der er gået 2 minutter nu. Okay, så lad os prøve. De er blevet mere kolde af det. Ja. Og det må man nok sige. Ja, det er sgu bedre. Ja. Det er varme der. Jeg har nyttigt sejligt koldt. Ja. Tsukisiki kan nu købe sin butik nær dig. Nu kører vi. Nu må du lige lukke, og så sætte den ind. Nu kører vi. Ja, hvad, jeg vil godt lige have, er der ikke en, der lige kan vise mig, hvad det er, jeg skal gøre? Jeg kommer ind. Sådan. Nu. Nej, Fille, prøv nu lige. Okay, cut. Cut. Ja, ja. Cut. Den er kortet. Nej. Okay, det er det. Det skal være der. Hvordan skal man gøre? Nej, den er heller ikke klar endnu. Bare kom. Ja, kom nu for fanden. Du skulle have kommet ind, når jeg siger det. Rikke. Optager du? Nej, jeg gør ikke. Kom, Rikke. Jo, gangster! Busissel, den nissel, hissel, op den nissel. Sige, lad nu være med at Det var ikke mig! Hallo, Rikke. Er du klar? Ja, okay, nu kører vi. Nej, du står med Rikke. Kom ind! Det er altså ikke noget trommesæt, vi har her. Jo, Rikke! Okay, nu er det færdigt. Nu er det færdigt med at slås, så må jeg godt se. Okay, nu begynder de at gøre noget, som...